I kigger nu på en lettere presset poet, der tænder for sit monstrum. Og jeg har valgt at kalde det her for en fortættet fortælling af min allernærmeste samtid, nemlig de sidste 2,5 time. Og jeg ved jo på egen utrænede krop, at hvis man vil have et hit sådan i radioen og på YouTube og så videre, så skal man ligesom holde sig inden for den magiske popsangsgrænse på 3 minutter. Og man skal helst starte med et omkvæd, for ellers så keder sabbergenerationen sig. Og ja, jeg kigger på jer gymnasiaster. Men nu er den samlede IQ herinde jo så tårngaloperende høj, at I godt kan acceptere et nummer på 9 minutter, uden et eneste omkvæd, og som ingen kan synge med på, fordi det ikke findes endnu. Så nu tænder jeg for mit 9-minutters beat, og så vil jeg prøve at rappe de sidste 2,5 time op. Wish me luck. Okay. Der er hul igennem. Lidt ned for beatet måske. Så starter vi med Kirsten, slutter med Per, ser hvad der sker. Vi startede med Kirsten. Kirsten, hun var optur. Ikke nervøs, men i rødt velour. Og så bliver det da ikke større, end når man starter i 1742. Så det er jubilæumstalen. Og indeni er vi alle sammen iført svalehalen. Fordi potentialet er uendeligt, hvis det altså er tjeneligt og anstændigt. Oprettet af blandt andet Hans Gram. Jeg er også for 65-10 gram. Det passer i mit og Hans Gram. Og så skulle man være geologisk, og det var ikke helt idiotisk. Men efter rejsen, så skulle man have et spidsvindlet kardiografisk projekt. Et DK-kort, der var perfekt. Og ham på Pontoppidan, han var seriøs, ikke en hobbymand. Bugge, han ville ikke hygge. Bugge, han ville udbygge. Et observatorium. Op på runde tårn og kig ud over det byrum. Og så længere opad. Nu om stunder skal man bare trykke på en tast i Google Maps, men først der blev det målfast. Og engang kunne man ikke tage til Island. Bare sådan med EasyJet. Så dengang var det en ubeskrivelig meget nordlig plet. Men så fik vi det beskrevet egen for egen. Helt ned i de islandske gårdes design. Men det vildeste på de rejser, det var, at man kunne komme hjem og se Danmark, det her, det er en gejser! Galatea var en korvette, der kunne klare alle farvande, ikke kun de lette. Ført af kaptajn Sten Bille, der skulle ud og undersøge de mørke og de vilde. Og det er ikke for at være flabet, men hver gang du drikker en Carlsberg, så støtter du indirekte selskabet. Men kønsfordelingen, den var lidt til højre. Det kunne man se på maleriet fra P.S. Krøyer. Så vi går videre til Poul Nissen. Det er vigtigt, at vi alle sammen er med på præmissen. Vi skal have struktur på tilværelsen. Det er jo nærmest som at høre kæresten. Poul er ikke celler. Poul, han har celler. Og de er ikke dem, som vi selv vælger. Men der er så mange informationer og gener. Og det dur virkelig ikke, at vi så en stener. Vi skal kigge på vores RNA. Det er nogle bitte svin. Men de kan bruges til medicin. Og jeg lover dig for, at der er gryn i insulin. Du kan bare spørge insulinindustrien. For eksempel Novo Nordisk. Det er jo eddermame med nogen af de store fisk. Og det er ikke tilfældigt, at lever Lundbæk, det er sådan rimer på poser og sæk. Men vi skal dybere ind nu. Vi skal helt ind på det subcellulære niveau. Og rent faktisk, forholdet til din mor og far, det kan man aflæse helt ned i de atomare. Det er nemlig rigtigt. Vi skal dybere ind. Helt derind, hvor vi føler os blinde. Men kære læsere, stol på ham, når han siger, at biomolekyler er stærkt sociale væsener. Jeg har en indre drøm og en trang om at forstå Kai Lindestrøm lang. For man kan godt begynde at skæle, når man ikke snakker om en meter, men en milliardedel. Og det hedder så nanometer. Og ind i den nanometer, der er der mange millioner små magneter. Ja, kan vi godt gå videre? Og de magneter kalder vi sig for solenoider. Og det er noget af det mindste. Men det muliggør at lave en elektromagnetisk linse. Problemet er altså, at jeg bor på Bryggen, mester. Så dagligt, der ser jeg kun en linse, der hedder Kessler. Er hun en model? Er hun en model? Det ved jeg ikke, men hun får aldrig en Nobel. Men det er der nogen, der gør i kemi.
Og det er på grund af mikroskopi. Nemlig, det kan godt være, at hun er ganske blank, men det er han ikke, ham Dubochet og Henderson og Frank. For røntgen groover, røntgen svinger, og så var det så det der med at tjekke sin kones ringfinger. Så skal vi videre og lytte til min mikrofon. Nu skal jeg rappe om røntgendiffraktion. Den findes inde i en røntgendiffraktionskrystal. Det behøver jeg jo slet ikke sige, det ved alle. Og det her, det er så en forekomst. Og tilbage i 70'erne, der lignede det sådan lidt en blomst. Og det er ikke for at gøre hippierne bitter, men i 2017, der ligner det mere et krystalgitter. Og det er så her, teksten bliver bomben. For nu rimer jeg på natriumkaliumpumpen. Og hvis man så zoomer lidt ekstra, så kan man se, at de afgiver røntgenreflekser. Det er på grund af den her. Den er rund, og den er meget, meget stor, og den står i Lund. Ja, du kender den nok ikke straks. Den hedder Max IV, men jeg kalder den Mad Max. Det er den, der har røntgensynkrotonen. Og den er vigtig for den nye generation, der alle sammen knytter netværk på grund af solid viden og ikke noget gætværk. Så kort sagt, inden for de biofysiske principper, der er Paulson lidt en Justin Bieber. Eller i hvert fald ikke for børn, men nu skal vi simpelthen videre til redaktøren. Og det er nemlig Marita. Marita er ikke typen, der sådan holder en fridag. Hun ankommer fuldstændig uden diashow. Det er bare sådan lidt mere sejt at sige, ja, jeg har så lige lavet en bog. Og det er sådan en old school protokol, hvor man kan læse om det oprindelige tophold. Og redaktrisen, hun starter bare sådan helt afslappet, helt tilbage til pietismen. Og det er så der, jeg synes, det er skæg, at 8,5 minutter senere, så er man kommet frem til MobilePay. Og så har vi alle sammen hendes telefonnummer. Og nu er de blevet solgt uden brug af jungletrummer. Bagefter så kiggede hun på mig iskoldt, lagde armen over kors og sagde, udsolgt. Men nu skal vi helt op i højden. I det minimale, det er Anja Boysen. Mine damer og herrer, vi har en professor i stuen. Og hun repræsenterer gudinden i dunen. De er så rene i deres rene rum, i deres rumdragter, når de kropsindpakker. Fordi, hvor har vi saft og kraft i dag? Vi har et problem, og det startede i Afrika. Men det fylder nærmest hele verden i dag. Og det er så det, der hedder Zika. Men har vi brug for piller? Nej, vi har faktisk brug for en oldschool DVD-afspiller. Og DVD, det er en glose, der står for dødsens farlig virusdiagnose. Så putter man bare blod i centrifugen, og så styrer de det hele ud i idun. Fordi vi begynder som regel alle sammen nervøst at grine, hvis vi skal have en vaccine. Fordi så tænker man på sprøjten. Men dan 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 dan, her kommer Anja Boysen. Og det der, det er Anjas piller. Og du kan faktisk ikke se den hverken med lup eller briller. Så jeg siger bare ja tak, det er en no-brainer. Bare fyld mig med din mikrocontainer. Og du skal fandme have flere penge fra det offentlige. For din meget, meget, meget små toffifee. For de skal eddermame bare ind i varmen. Og modsat chokoladen klarer de turen gennem tarmen. Det kan godt være, at de ikke er så mums. Men de bliver derinde og bliver ikke skidt ud af din nums. Nå, men der er en PER her. Der er en PER der. Nu skal vi snakke om den fjernes nærvær. Og vi skal snakke om det højt. Vi skal for eksempel snakke om Sigmund Freud. Fordi, når han skulle snakke om sex med sin egen mor, så hed det et Ødipus-kompleks. Det fatter man straks. Og Shakespeare blev citeret flittig af Karl Marx. Fordi det her, det er litteratur, retur. Litteraturen eksisterer uden for vores ur. Historien er en brusetablet. Det bruser i hvert fald rimelig meget ind under min kasket. Men vi har brug for en afstand at læse i. Distant reading, det er godt til alt andet end det væsentlige. Vi har brug for store biblioteker. Flere bevillinger. Mange kvadratkilometer. Det er simpelthen vores pligt, vi må ikke svigt. For det er ikke tilfældigt, at der er mere end et kærlighedsdigt. Så vi skal bladre gennem mange sider. Fordi værkerne er inde i videre. Og hver gang at du åbner en bog, så har du diashow, du indgår i en dialog. Og mod det, der skal du ikke skærmes. Det er der, du bliver bonkammerat med Hermes. Det her, det er hip-hop hermeneutik. Hen over min rap-musik. For ja, der er et subjekt, og der er et objekt. Ligegyldigt om det er Platon eller en poptekst. Fordi der er et værk, og så er der verden. Og centrifugalkraften er meget stærk i den her fortolkningscirkel. Fordi det, man cirkel, er man selv. Vi kan kalde det granskning. Det er sådan her hermeneutik i en moderne fordanskning. Og dansk, ja, det er et problem på min mikrofon. For problem betyder bare stillet til diskussion.
Så den her rapstjerne var forhåbentlig rigtig, rigtig nærværende. Kaldte den unge versus lidelse. Jeg siger tak for støtten mandag den 13. november 2017. For det er ikke tilfældigt, at PER vers, det så en rimer på tillykke med de 2,75. Så vi kom i mål, inshallah. Og nu skal I alle sammen i aften til gala. Tusind tak for i dag, mine damer og herrer. Fortsæt det gode arbejde mindst de næste 275 år. Tak for i dag.